Velkommen til videoen på marken, part 2. Her har vi Emil Gamer-atten. Så lige nu har jeg en for at se, om vi kan rydde igennem hele det her sted. Jeg gider bare ikke at være på den her mark mere. Det er sgu heller ikke. Altså, det var dejligt for noget i skoven, men jeg vil hellere være i skoven. Jeg er fucking ved at blive røvtørstig. Altså, prøv at se, vi bliver kommet ned, hvis vi bliver liggende her og sover, altså. Emil, du gør det ikke her, ikke? Der har jeg været før, og der kommer kraftedet med en traktor hver år her. Og nu er vi i et af årene. Så hvis vi bliver liggende her, så bliver vi kraftigt kørt ned. Så jeg tænker, at vi skal lige prøve at finde vejen hjemad. Så hvis vi går lige ud, Emil, vi fører med sporene. Hold kæft, de er tørre, bro. Jeg tror ikke engang, der er nogen, der overlevede her. Puha. Jeg er sgu allerede træt, efter at gå 100 meter. Eller skulle jeg sige 2 meter. Ja, okay, absurd. Ja, nu får jeg Emil lige nu. Ja. Nu snakker den her video er kedelig, så lad os lige sige en lille joke. Hvorfor hyler prærieulve om natten? Bruni, så kan de ikke se kaktuserne. Jeg tror bare, at jeg flækker grin derhenne. Du. Hold nu kæft, hvor tager det her tid. Skal jeg sige, skal jeg sige, hvad for en YouTuber du minder mig virkelig meget om? Du minder mig virkelig meget om Jeppe Ølgaard. Hold nu kæft. Du minder mig om ham der Kasper. Altså... Du Fynbo. Ej, ikke ham. Så. Nu er vi tilbage igen. Og vi er gået, jeg ved ikke hvor langt. 400 meter det er et land. Ja. Kæft det der. Jeg tror lige, jeg tager en pause. Fuck, der kommer en traktor. Fuck, løb. Fuck. Hold shit. Hold kæft, den er hurtig. Fuck. Løb. Fuck. Den dårlige. Hold nu kæft. Og det går den ikke. Oh shit. Det kræfter mig hårdt. Så er vi der. Ses næste part, hvor vi er i en anden skov. Ses.